Hej, jeg hedder Elias. I dag skal vi lave burgerboller. Jeg starter med at hælde lunken vand op i en skål her. Yes. Så tager jeg en halv, eller ja, et halvt. Og det smuldrer jeg ud i vandet. Det bliver det opløst stille og roligt i det lunkne vand. Sådan der. Så hælder jeg gransmel i her. Der rører jeg også lige rundt. Så hælder jeg helt normalt hvedemel i. Sådan. Og det vender jeg også lige rundt her. Og så putter jeg også lige lidt havregryn her i. Det er meget lækkert i sådan en sådan burgerbolle, der jeg lige får lidt havregryn med i. Det smager også godt. Og så sætter den rundt her. Der ikke er mere mel tilbage her. Og hvis man har lyst, så kan man lige tage den ud på bordpladen og ældre den lidt med fingrene. Tror jeg, at jeg gør lige om lidt. Lige at få den sat sammen lidt. Så drysser jeg lige lidt mel herude på bordet, så jeg kan ældre den på bordet. Så tager jeg min dej ud her på bordet. Så ældrer jeg det bare rigtig godt rundt. Og det er smart at gøre sådan her, og så vende den rundt, fordi så får man luft med ind i dejen, og det gør den luftig. Det er meget lækkert. Så har jeg ældret min dej godt og grundigt igennem. Så tager jeg min skål her og lægger den ned i. Så nu skal den bare hæve i en time, og så er det klart. Så har min dej hævet en time her. Og den tager jeg ud her på mit spækbræt. Så skal dejen rulles. Sådan her. Ja. Så er min dej rullet færdig, og jeg bruger sådan en her skål. Det er meget smart at bruge en skål med lidt spidse kanter, fordi så er det nemmere at stikke dem ud. Og så stikker jeg dem bare ud sådan her, indtil man får sådan en flot rund skive her. Det minder næsten lidt om julebæreri faktisk, når man stikker figurer ud, hvis I kender det. Jeg tror lige, der kan være plads til en sidste her. Sådan. Så tager jeg simpelthen bare dejen her igen, folder den sammen. Lige ældre den lidt, så man får de huller, jeg har stikket ud, væk. Så ruller jeg ud igen. Så. Og det her, som I nok kan se lidt, det kan man godt få lidt sved på panden af. Så er mine burgerboller klar. Så er det bare at lægge et viskestykke over. Og så skal de lige hæve en halv time. Så har mine burgerboller hævet. Så er de klar til at blive sat i ovnen. Men først skal de lige pensles lidt. Med lidt æg her. Sådan.
Så tager jeg lidt sesamfrø her og lige drysser over min burgerbolle. Man behøver jo ikke at putte sesamfrø på, hvis man ikke kan lide det. Men det gør jeg, fordi jeg synes, det smager godt. Sådan der. Så skal det i min ovn, som jeg har tændt ved 200 grader. Så skal de bare bages. Så har min burgerboller fået 10-15 minutter i ovnen, og de er færdige. Så skal vi bare lave fyld, og det har jeg lavet en anden video. Det kan I gå ind og se. Så er der ikke så meget tilbage end at sige, værsgo derude og hygge jer med at lave det her. Det smager rigtig godt, og det er rigtig hyggeligt. Vi ses.